9. april handler om en sønderjysk cykeldeling og om deres oplevelser den 9. april kl. 4 om morgenen, når de blev sendt ned mod grænsen for at bremse den tyske invasion. Deling! Følg efter mig! Der er ikke andet for. Du er nødt til at lytte over. Trækker os tilbage. Der sker ikke noget. Vi er nødt til cyklerne. 2 tøj, vi trækker os tilbage nu. Kom nu, løb!